forklar lige, hvad det er for en konkurrence, I har gang i. Jamen, vi har en konkurrence, hvem der kan jule mest på vores kontor for vores medarbejdere, Sofie Løde fra Venstre og mig. Det er den konkurrence, vi plutter at tage i. Det er decemberudfordringen. Ja, og hvorfor det? Jamen, jeg tror, det var fordi, at politik er jo mange ting, og det er seriøst, og det skal det også være, for det bør rigtig, rigtig mange danskere. Man bestemmer, hvad der foregår i Danmark nede fra folketingssalene. Men nogle gange er det også bare lidt kedeligt, ikke? Så vi vil have lidt sjov i gaden, og vi vil have lov til at jule lidt, når det er december. Det gør man på andre arbejdspladser, det skal vi også gøre her på Christiansborg. Jamen, det er jo den 1. december. Lad os se på, hvad du har fundet op med. Ja, jeg synes jo selv, at jeg har lagt godt ud. Jeg gjorde i går klar til, at der selvfølgelig skulle være pakkalender til medarbejderne. Så det vil sige, at julemanden kontaktede mig og sagde, at han havde lavet en lille pakkalender. Han var lidt utilfreds med parkeringsforholdene her på taget på Christiansborg. Men han fik afleveret en sæk med gaver, som jeg pakket fint ind herovre, hvor der så er pakker her til hver eneste dag, at man kan åbne op. Og i dag er 1. december. Carsten, prøv at vise os, hvad det er, du har pyntet op med. Ja, altså det er jo fordi, det kom lidt som overraskelse for mig, at det er den 1. december i dag. Jeg troede faktisk først, det var i morgen. Så det eneste, jeg har, det er sådan en havenisse. Ja. Julehavenisse. Og det er ikke rigtig godt nok. Altså, jeg må nok indrømme, at jeg er bagud på point. Men altså, jeg vil sige, at jeg har i dag bedt mine Facebook-venner om hjælp, og altså Dansk Folkeparti, de fik en masse citronmåner. Jeg beder om gammel julepynt. Hvem må jeg føre ind til videre? Jamen, det gør jeg selvfølgelig. Altså, Carsten Laugesen, han må den grad have røde ører i mere end en forstand. Altså, der har kun indstedet sig en lille bit nisse på hans kontor, og det er ovenikøbet i løbet af dagen kommet frem, at det ikke er en nisse, han selv har medbragt. Og det er selvfølgelig pinligt, at han ikke har taget den her konkurrence med. Men han mener jo, at du har 20-startet, og det er derfor, at du fører en tid. Jamen altså, på det kan man jo ikke 20-starte ved, at det er julemanden, der sørger for, at pakkalenderen selvfølgelig er klar 1. december. Altså, hvad er en pakkalender, der starter den 2., den 3. eller den 4. december? Det er jo ikke en pakkalender. Og derudover er der også hjemmelavet kalenderlys, så der kan være sådan lidt hygge her på kontoret. Ja, og tørre bad, hvor man lige kan sunde sig. Og jeg har selv bagt småkager også. Meget vigtigt. Der ligger et kontor. Dem skal du helt klart smage. Hvad hedder det? Der bliver allerede guffet lidt inde på kontoret. Der ligger faktisk et kontor mellem dit kontor og Carstens kontor, hvor Malu Aamund bor. Hvorfor er hun ikke med i jeres konference? Jamen, hun er nok bare ikke lige så stor julenæs, som Carsten og jeg er. Hvem vinder den her konference? Det gør jeg selvfølgelig. Det er der slet ingen tvivl om. Og så kom vi til at se på, at dig og Sofie har jo kontor ved siden af hinanden, men faktisk er der kontor imellem jeres kontor, hvor Malu Aamund har kontor. Hvorfor er hun ikke med? Jamen, det er et godt spørgsmål. Det er hun også velkommen til at være, men det er egentlig, fordi vi har udnævnt hendes kontor til et neutralt område. Fordi der skal være sådan lidt en buffer, fordi det kan jo også udvikle sig til en konflikt. Altså, jeg vil sige, jeg skyer ingen midler for at vinde den her julekonkurrence. Og det vil man se, når vi nærmer os slutningen af december. Har I egentlig ikke et arbejde, I skal passe i stedet for at pynte op? Jo, men altså, man kan jo godt gøre begge dele. Altså, et folketingsarbejde er jo ikke 37 timer, det er måske 80. Og man så bruger to på at jule lidt, det håber jeg, de fleste vælger har forståelse for. Cool. Godt. Tak. Super. Mangler vi noget, Tony? Nej.